Jeg skriver jo op i en bog her, hvad jeg vinder hver gang. Det er det, jeg har vundet i år. Men jeg har ikke vundet ret meget i år. Men sådan kan det gå. Jeg har gået til banko cirka 23 år. Det er spændingen, og det, man møder nogle forskellige mennesker derude også samtidig. Så det er dejligt deroppe. Det er ved med, så længe jeg kan. Ja, så må vi jo se, om du er mere heldig, eller om du er lige så uheldig som alle de andre gange, ja. Og ikke du plejer at komme hjem med noget. Jeg kan ikke være lige heldig altid. Men så er du vel heldig kærlighed i stedet for. Ja, det kan vi gøre med bare. Ja, vi har vores egne brikker, og jeg har sådan en bøggedyr med. Så jeg er klar til at spille nu. I never regret the years I'm given, they're easy to give. 67. Det koster mig ca. 200 kroner til banko hver torsdag. Hvad er det er? Der kommer cirka fra 160 til 207-8 stykker hver gang. Det ligger der omkring. Ja, tillykke. Jeg ser ribben. Er den ikke flot? Jo. Den så helt fri. Det der, det er en okse, eller kalvekød.